Jamen, tak for det, og tak for invitationen til at komme og give det første indspark på jeres konference om arbejdsløshed. Jeg har jo selv problematiseret lige præcis den her problemstilling nogle gange. Jeg har haft den op og vende. Og hvis man skal lave det korte svar på spørgsmålet om det er arbejdsløsheden, eller det er de arbejdsløse, ikke arbejdsløsheden, der er problemet, så må man vel sige, ja, til tider så fremstår det som sådan. Og det er virkelig et ganske alvorligt problem i sig selv. Og derfor har jeg egentlig tænkt mig at se, hvordan fanden har vi kunne havne der, og hvordan kommer vi derfra igen. Så det er den måde, jeg har bygget mit indspark op. Jeg tror, hvis man skal finde nogle af hovedforklaringerne, nogle af hovedomdrejningspunkterne til, at vi er havnet i en situation, hvor den enkelte ledige opleves som værende et problem for samfundet, og ikke arbejdsløsheden som et problem, så tror jeg, vi skal kigge helt tilbage fra, da vi fik den tidligere regering, VKO-regeringen, eller VK-regeringen med støtte fra O. Og jeg mener, der er nogle centrale punkter, hvis vi kigger den her historie igennem, der er med til, bare være med til at skabe det billede, at det er den arbejdsløse, der er problemet. For det første, noget af det allerførste, den regering gjorde, og det er selvfølgelig ikke noget tilfældigt, det var udtryk for både mistillid til den enkelte ledige, og så mistillid til A-kasserne og fagbevægelsen. Det første, de gjorde, det var at lave tværfaglige A-kasser. Bag ved det er der slet ingen tvivl om, i mit hoved lå der en tankegang om, at fagbevægelsen holdt hånden over deres egne medlemmer. Vi forvaltede ikke rådighedsvurderingerne, som de mente, de skulle forvaltes. Og den mistillid lå der i det. Og det samme galt i virkeligheden, når vi kigger på, at hvis man kigger ud over det generelle, så lå der sådan set den samme tankesæt bag ved det, for så vidt angår den enkelte arbejdsløse. Han eller hun var i virkeligheden nok ikke interesseret i at få job. Og I husker jo alle sammen de der mediehistorier, der blev bygget op om, at man kunne finde jobopslag eller enkelte job, der var slået op, men som ikke kunne besættes. Og det, der blev forklaringen på det, det var, at de ledige ikke gad at tage dem. Sandheden var jo nok, eller var i mine øjne jo klart den, at de job, de der fandt frem, var enten meget spektakulære, eller også stillede de nogle kvalifikationskrav, som kun ganske få på arbejdsmarkedet havde. Og jeg tror, rigtig mange af jer kan huske, at hver gang jeg lukkede sådan en historie op, så forsøgte hvad de enkelte A-kasser jo at sige, jamen der er jo en ganske god forklaring på, at vi ikke har en arbejdsløs, der kan tage det job. Alligevel blev mediebilledet jo, at der er masser af job, der bliver udbudt, og der er masser af ledige, der ikke har et job, og det vil sige, at man fik fokus på det, der blev kaldt mismatch-problemet. Alt sammen med den bagtanke, at det handlede om, at de ledige gad nok ikke, og at kasserne kontrollerede dem ikke godt nok. Det mener jeg sådan set var en af de væsentligste stød til det. Så er der en anden ting, der skete også op igennem nullerne. Der skete det, at fra at vi, og jeg er så glad for, at vi har fået det vendt igen, fordi her mener, at vi er let på rette vej, men i nullerne, der ville I have meget svært ved at finde nogen i det her land, der brugte begrebet arbejdsløs. Der var folk ikke arbejdsløse, de var ledige. Og vi har ikke arbejdsløshed, vi har ledighed. Jeg er ikke et eneste sekund i tvivl om, at det selvfølgelig var meget gennemtænkt, fordi sprogbruget er altså også med til at forme problemstillingen. Og det synes jeg var dybt, dybt, dybt ubehageligt. Det var sgu på et tidspunkt så slemt, at jeg også selv sagde ledighed. Indtil der pludselig var en tillidsmand, der sagde til mig, hør Harald, hvad fanden er der sket med dig? Men sådan var det jo. Vi blev gennemsyret. Jeg vil næsten tro, at alle jer, der sidder her, har arbejdet med de arbejdsløse i A-kasserne, også fra tid til anden har brugt ordet ledighed i stedet for arbejdsløshed. Jeg mener sådan set, det er en meget god illustration af, hvad der skete med ja, når det kunne ske, sådan en holdningsbearbejdning af os, der var tæt på det, er tæt på det,
så er det ikke så underligt, at den brede befolkning lige pludselig annekterede det ordvalg, eller det ordbrug, sprogbrug. Og det mener jeg var med til igen at fjerne fokus for det, der var problemet, nemlig arbejdsløsheden. Så skete der jo også noget omkring selve arbejdsløshedens udvikling og beskæftigelsens udvikling. Der skete jo det, især fra 2005 og frem, at vi fik en ganske god beskæftigelse. Der skete det, at der blev færre arbejdsløse, og arbejdsløshedsprocenten faldt. Det var sådan set vældig flot og godt. Men det betød jo, at gruppen af arbejdsløse også blev mindre, og dermed det samlede problem oplevedes af befolkningen som værende mindre. Men dertil kommer jo, at hvis I tænker tilbage på dengang midt i nullerne, det er altså kun 5-6 år siden, der var alle ledighedsstatistikker, arbejdsløshedsstatistikker vil vi kalde dem i dag, der var de bygget op omkring nettotallene. De tal, som befolkningen hele tiden blev fodret med, var nettoarbejdsløshed. Det lykkedes de sidste 2-3 år at begynde at få en fælles forståelse af, og også en fælles anerkendelse af, at nu bruger man trods alt bruttoarbejdsløshed, som de tal, der offentliggøres. Man kan diskutere, om det er det rigtige tal, men i dag er der jo, som I alle sammen her sikkert ved, i virkeligheden 3 arbejdsløshedstal. Der er nettotallet, som ligger på ca. 117.000 ledige, så vidt jeg lige husker i hovedet. Eller er det 120 deromkring? Så er det det, der efterhånden er ved at være fælles anerkendelse og forståelse af, at vi bruger bruttoarbejdsløshed. Det er altså at sige, dem der de facto får dagpenge og eller kontanthjælp, og så dem, som er i aktivering. Det tal ligger som bekendt omkring de 165.000. Og så er det den såkaldte arbejdskraftundersøgelse, AKU-ledighedstallene, som altså viser, at vi er 215.000 arbejdsløse. Det, der helt konsekvent skete op igennem nullerne, var, at vi kun fik nettotallene. Og derfor så det jo altså også ud på en måde, på et tidspunkt, som om, at al arbejdsløshed i Danmark var uryddet. Det har vi aldrig. Den situation har vi aldrig været i nyere tid. Men det er rigtigt, at vi havde meget lav arbejdsløshed frem til krisen satte ind i 2008. Det tror jeg også var en del af forklaringen. Så skete der jo også det, at I kan huske, at VK-regeringen lavede en såkaldt beskæftigelsesreform, som de kaldte flere i arbejde. Jeg kan huske, at mine gamle venner i SED, der havde det SED, tror jeg dengang, de døbte den hurtige om til 4 i arbejde. Fordi den ingen fik i arbejde. Men der var tankesættet jo, at nu skulle man for alvor flytte fokus for det der var den oprindelige idé i den aktive arbejdsmarkedspolitik. Den oprindelige idé i den aktive arbejdsmarkedspolitik var jo, at den skulle virke strukturforbedrende. Forstået på den måde, at den skulle hjælpe folk op med hensyn til kvalifikationer, sådan at det strukturproblem, der ligger i, at de job, som kræver meget få kvalifikationer, dem er vi alle sammen vidne om, forsvinder. Og derfor skulle den aktive arbejdsmarkedspolitik i sin grundtanke, hvordan tænkt som strukturforbedrende i retning af at udstyre ledige med kompetencer. Det fokus flytter man fuldstændig med flere i arbejde. Fordi der flytter man hele opmærksomheden fra det strukturforbedrende over på rådighedsafprøvning. Det, der rent faktisk foregår i den aktive arbejdsmarkedspolitik de seneste år, er foregået de seneste år, det er rådighedsafprøvning og stort set intet andet. Fordi det, der har været tankesættet, er, at hvis bare vi giver folk et eller andet mere eller mindre kvalificeret tilbud om jobtræning eller
virksomhedspraktik, eller løntilskudsjob, eller hvad det nu hedder alt sammen, så får vi jo hele tiden prøve af, om de nu også de facto vil arbejde. Og derfor mener jeg, det er rigtigt at sige, at de seneste åringer i den aktive arbejdsmarkedspolitik har det ret ensidigt handlet om rådighedsafprøvning, og meget lidt handlet om strukturforbedringer i form af at opkvalificere arbejdsløse. Det mener jeg igen var en af de ting, der var med til det. Og skal jeg nævne en ting til, der var med til at skabe det her billede, så lad mig nævne markedsgørelsen af aktiveringsindsatsen. Det er jo helt fantastisk, når man kigger på, hvordan den borgerlige regering tvang en markedsgørelse i form af andre aktører ind over aktiveringsindsatsen. Udelukkende fordi, at man er mere tillid til markedet, at man havde til de offentlige myndigheder. Der er ingen anden begrundelse. Og det mener jeg selvfølgelig også var med til at kaste et fuldstændig vanvittigt lys ned over den aktive indsats. Hvad betød alt det her? Ja, det betød jo, at befolkningen stille og roligt ændrede opfattelse i retning af det, der er jeres hovedspørgsmål i dag. Kan det virkelig passe? Der skete jo det, at befolkningen stille og roligt accepterede, jamen, arbejdsløsheden er stort set ikke eksisterende. Vi har stadigvæk nogen, jeg tror vi var nede, da vi var længst nede på en 58.000 nettoledige, så vidt jeg lige husker tallene. Men de ledige, de må jo åbenbart bære hovedansvaret selv, når alle andre kan komme i arbejde. Hvorfor kasser ikke de, var ligesom resonemanget. Jeg tror, I husker, og jeg tror også, vi fik nogle føler undervejs på det her. Kan I ikke huske, at Claus Hjort, da han havde beskæftigelsesministerrollen, hvordan han tog på en anden følgende år forsøgte at ændre på de supplerende dagpenge, og ligesådan optjeningskravet. Det første år, den første gang han fremsatte, der blev der en storm i Danmark. Det lykkedes os simpelthen at få manden til at sige, at det måtte han nok hellere opgive. Så kom han tilbage, nu kan jeg ikke lige huske, hvor jeg ikke nåede at få det slået op, så kom han tilbage et eller to år senere, med fuldstændig det samme, bare en endnu værre udgave. Der suste lige direkte igennem Folketinget, og der var stort set ingen, der var i stand til at råbe nogen som helst op. Uanset hvor meget jeg synes, vi forsøgte, I forsøgte, alle forsøgte. Det er for mig det endegyldige bevis på, at det var lykkedes over en 6-7-årig periode at ændre befolkningens generelle indstilling til arbejdsløshed. Og der mener jeg egentlig, at vi var... Jeg tror, vi er en lille smule på vej væk, og det håber jeg heldigvis. Eller det håber jeg, vi er. Fordi sådan noget der, det kan selvfølgelig ikke. Det er selvfølgelig hverken rimeligt eller rigtigt, at det er den arbejdsløse, der er problemet. Det er selvfølgelig det fælles samfundsansvar, nemlig arbejdsløsheden, der er problemet. Men jeg håber, vi er på vej hen imod sådan en forståelse igen. Vi er da langt fra endnu, men det er klart, at det, at der er kommet flere arbejdsløse, er i sig selv et bidrag til, at synet på de arbejdsløse ændres en smule. Jeg siger bare, at det var dog en skrækkelig pris at betale for det. Men det er sådan set jo det, der er kernen, at det er det, der er ved at ske, så det synes jeg i sig selv er problematisk. Derfor synes jeg, når der er nogle takter, der peger lidt i den rigtige vej nu, så er det selvfølgelig, fordi vi har fået en anden regering, som jeg oplever faktisk ser anderledes på de arbejdsløse. De har langt fra løst problemet, men de har sendt nogle rigtige signaler indtil nu. Og lad mig bare nævne et par enkelte af dem. Altså, det mest konkrete, jeg synes, den nye regering har gjort, det er jo det, de har gjort omkring finansloven. Og det synes jeg
Og men det ikke er endegyldige løsninger på det hele, langt fra, så er det tænkt bare i den rigtige retning. Ikke mindst det, at man nu tager konkret initiativ til, via vækstpakken, eller via kickstarten, at få sat gang i noget beskæftigelse på den korte bane. Det er selvfølgelig helt afgørende. Altså for dansk fagbevægelse er fuld beskæftigelse selvfølgelig prioritet 1. Og det vil det være for mig at se under stort set alle forhold, så vil beskæftigelse, fuld beskæftigelse være prioritet 1. Fordi det, at der er noget job til vores medlemmer, er også det, der giver det stærkeste og det bedste grundlag for, at vi kan forhandle nogle ordentlige overenskomster. Så derfor er også af hensyn til det enkelte medlem, den enkelte arbejdsløs, det at vi forbedrer muligheden for, at der kommer nogle ordinære job, det er helt centralt. Så noterer jeg mig selvfølgelig også, at den nye beskæftigelsesminister, hun i hvert fald har den rette vilje. Dem er jeg da jo med på LO-kongres, hørte hende jo sige, at hun i den grad forbavs over, at det kunne lade sig gøre at lave så mange tåbelige regler omkring arbejdsløse og den aktive indsats. Så mange tåbelige og byråkratiske regler, som ingen kunne bruge. Det var sådan set. Hvad peger du på, René? Ja, det er den bog, jeg har. Nå, okay. Det er den samling af 4.000 sider. Ja. Nå, det er den, der står der. Okay. Ja. Og derudover så har hun jo signaleret en kraftig reformiver. Både i forhold til arbejdsløse og den aktive arbejdsmarkedspolitik, men også til en lang række andre ting herunder flexjob, førtidspension, sygedagpenge med videre. Men i dag skal vi jo ligesom holde os til den aktive arbejdsmarkedspolitik, synes jeg. Her er der sendt, synes jeg, kloge signaler fra den nye beskæftigelsesminister. Derudover kom der som sagt jo nogle små forbedringer også i forbindelse med finansloven. Dem skal man selvfølgelig anerkende. Der kom jo dels det her med, at dagpengeperioden blev en lille smule forlænget for dem, som mistede dagpengeperioden i anden halvår 2012, med mindre det skyldes, at deres fireårige periode er opbrugt. Der kom forbedringer i forhold til, at prisloftet blev afskaffet på AMU-kurser for i hvert fald ufaglærte og faglærte. Det er klart, vi mener også, at der kunne være brug for at gøre det for folk, der havde uddannelse på et højere niveau. Men der er altså i finansloven en række små forbedringer. Og så er der så annonceret trepartsforhandlinger om præcis arbejdsmarkedspolitikken og en række andre emner. Men nu holder vi os til arbejdsmarkedspolitikken i dag. I den sammenhæng har vi i LO sammen med FTF og AC lavet en række pejlemærker. Vi har listet det op i 9 pejlemærker, og vi er også selvfølgelig langt fremme med at uddybe dem. Men de 9 nødvendige områder, vi synes, der skal kigges på, vil jeg godt nævne, for jeg har også lige givet et par ord med på vej. Det kan jeg vist lige nå. Det første, vi siger, det er, at der er brug for en styringsreform i den aktive arbejdsmarkedspolitik. Det, vi mener med det, er, at den nuværende, rene kommunaliserede model har en række uhensigtsmæssigheder i sig. Først og fremmest så har det den uhensigtsmæssighed i sig, at den økonomiske styring og belønning, der ligger bagved eller følger med, er risikofyldt. Fordi at det, der sker nu, er jo, at de midler, der sættes af til at bekæmpe arbejdsløshed, til at lave aktiv arbejdsmarkedspolitik med, ja, de kommer til at konkurrere med alle mulige andre primære kommunale opgaver. Lige fra vuggestuer til plejehjem osv. Det er det ene store risiko. Det andet er, at refusionssystemet jo er indrettet så tåbeligt, at det belønner en kommune økonomisk at lave aktivering. Altså, jeg har før rejst det der spørgsmål. Det kan da ikke være rigtigt,
at aktivering i sig selv er målet. Det må for fanden da være ordinært job, der er målet. Men i dag, der belønner man sådan set aktivering. Og det giver selvfølgelig en vanvittig tåbelig adfærd. Og endelig må man selvfølgelig spørge om det er klogt, at man har 91 jobcenter, hvorom den enkelte, eller hvorom de enkelte kommuner formulerer deres arbejdsmarkedspolitiske indsats. Derfor ser vi, at der er brug for en styringsreform, hvor staten tager mere over, hvor der gives mere kraft til regionerne, hvor økonomireformen ændres, og eller hvor økonomistyringen ændres, og det har vi kaldt en ny økonomimodel. Det er de to første punkter. Så vi peger på en opkvalificeringsreform også. Det er jo det simple, den simple kendsgerning, at det, der er brug for, er først og fremmest, at arbejdsløse, de får bedre kompetencer. Altså, det gør jo ingen godt, at man bliver rigtig god til at søge job, hvis ikke der er job, som man kan magte med de kompetencer, man har. Det var jo en fuldstændig vanvittig tankegang, der opstod i Claus Hjorthans univers. Fordi han troede, at bare man søgte tilstrækkeligt med job, så fik man også et job. Manden til et tåbeligt tankesæt skal man jo lede længe efter, men manden var jo i stand til at bilde sig selv og mange andre grupper det ind. Han troede selv på det. Jeg har mødt ham rigtig mange gange og diskuteret det, og jeg ved, han troede selv på det. Det er i sig selv jo fandme tankevækkende, at han gjorde det. Men det gjorde han faktisk. Det er klart, at alle os, der sidder her, ved jo godt, at for langt den største del af de arbejdsløse, der er det kompetencer, der er hovedproblemet. Der er selvfølgelig også en række for, hvem det mest naturlige svar er et ordinært job. Men det er for langt de fleste kvalifikationer, der er problemet. Så det er det tredje punkt, vi har fokus på. Det fjerde punkt, det er at få styrket partsindflydelsen. Der skete jo meget markant ændring af partsindflydelsen, dengang pengene flyttede over til kommunerne, og det blev kommunerne, der blev økonomiansvar. Tidligere var vi jo som part med til på det regionale niveau at disponere midlerne og prioritere midlerne. Det synes vi sådan set er meget fornuftigt. Så derfor siger vi, at partsstyret skal styrkes igen. Så er vi som det femte foreslået, at A-kassernes rolle skal styrkes. Vi tror, det er en rigtig god idé at lade A-kasserne tage sig af en del af kontaktforløbet. Langt større del, end de gør i dag. Helt konkret har vi jo foreslået, at A-kasserne de skal have ansvaret for egne ledige frem til det tidspunkt, hvor der skal gives egentlige tilbud om aktivering. Det tror vi er ganske fornuftigt. Vi har også foreslået, at kontaktforløbet afbyråkratiseres. Og det betyder selvfølgelig, at det blandt andet det, at den arbejdsløse ikke skal drukne i papir og formular og formkrav. Men også det, at man ikke, det ligger i forlængelse af det, jeg sagde om A-kasserne, skal møde begge steder, både hos A-kasser og hos kommunen eller jobcenter. Så har vi foreslået en anden aktørreform. Vi mener, det er fuldstændig vanvittigt, det med andre aktører. At andre aktører, det er på nogle områder, for nogle målgrupper, tvang at anvende dem. Det er jo helt vildt. Jeg vil ikke udelukke, at der kan være enkelte situationer, hvor det kan være fornuftigt for et jobcenter at bruge en anden aktør. Men det må selvfølgelig være behovsbestemt. Altså en situation, hvor det enkelte jobcenter fornemmer, jamen her er en målgruppe eller enkelte individer, som vi ikke selv kan håndtere. Og så kan man selvfølgelig se, om der er en anden aktør, der kan. Så er det dagpengesystemet. Det kommer vi selvfølgelig også til at diskutere. Her har vi ikke lagt os fast på en bestemt model. Men det er jo klart, at den forbedring, der er sket i forbindelse med finansloven, er jo ikke tilstrækkeligt i et permanent system.
Det mener jeg må stå ganske klar. Jeg ved også, og det ved I også, at lige præcis det spørgsmål kan blive et af de allersværeste at komme nogle vegne med, fordi der er ingen tvivl om, at alle andre, der sidder omkring et trepartsbord, de vil ønske det spørgsmål væk fra forhandlingsbordet. Og jeg tror, at desværre også gælder regeringen. Jeg har godt hørt, at Mette har nævnt det som noget, hun gerne vil diskutere med parterne. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Men jeg har ikke hørt Margrethe Vestager nævne det. Og her er jeg selvfølgelig en smule bekymret. Selvom hun egentlig også har brugt ordet trepartsdrøftelser for nylig, det var i sig selv jo opløftende. Men når jeg er meget forsigtig med det der dagpengeområde, så er det fordi, at jeg tror, det er et af de områder, hvor vi skal bruge meget list og snille, hvis vi skal sikre, at det får en tilstrækkelig stærk placering i nogle kommende trepartsforhandlinger. Fordi jeg har en meget ubehagelig fornemmelse af, at vi er meget alene i den sag omkring dagpengene. Og der kan man sige, hvad er det så, vi skal prioritere? Og det er selvfølgelig noget af det, vi skal have diskuteret med hinanden, men jeg er ikke så meget i tvivl om, at der, hvor vi har bedst muligheder for at rykke, det er at få gjort noget ved genoptjeningskravet. Både den formelle, men også måden, man kan genoptjene på. Kunne man for eksempel forestille sig, at nogle af de allerbedste redskaber i aktiveringskassen kunne genoptjene? Kunne man for eksempel forestille sig, at jobrotation kunne genoptjene for de ledere, der deltager i jobrotationsprojekt? Altså man må sige, at de går jo ind og laver fuldstændig ganske ordinært arbejde, mens dem, der er på virksomheden, er uge for at dygtiggøre sig. Jeg synes i virkeligheden, det er svært at argumentere for, hvorfor ikke det giver genoptjening. Kunne man pege på andre sådan nogle områder, hvor man siger, jamen det her, det har så meget perspektiv, og så stort et beskæftigelsespotentiale, fordi det er dokumenteret. At man kunne sige, jamen, hvis vi gør det, så giver det genoptjening. Så hvis man kan se for sig nogle menneskede krav, formkrav, altså her tænker jeg selvfølgelig på de 52 ugers arbejde, for dem rullet tilbage til de 26. Og så samtidig få lavet nogle muligheder for, at vi via aktivering kan få lov til at genoptjene en dagpenge på nogen af de mere perspektivrige aktiveringsforløb. Så synes jeg måske ikke, det er så dumt at prøve at tænke videre i de baner, fordi jeg mener i virkeligheden, at det kunne give meget mere perspektiv, også for den enkelte arbejdsløs, men sgu også for den arbejdsgiver, der leger med. Fordi det er da klart, at hvis folk genoptjener på fuldstændig almindelige vilkår, så er motivationen jo langt, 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 langt større hos den enkelte arbejdsløse. Det vil sige, at de arbejdsgiver, der er med i sådan noget, de får altså også en motiveret arbejdskraft. Og så det sidste i de her 9 pejlemærker, som vi har nævnt, det er det, vi har kaldt en social indsats. Jeg mener, det er tiden at anerkende, at der er altså nogen grupper blandt de arbejdsløse, for hvem at det der med, at man kun skal fokusere på at komme i job i morgen, det er ikke realistisk snak. Vi har nogen, der har brug for, specielt blandt kontanthjælpsmodtagere, jeg tror ikke, det er ret mange, A-kassemedlemmer, men blandt kontanthjælpsmodtagere, der mener jeg sådan set, at der er en gruppe, hvor man må sige, jamen er det nu det mest fornuftige, at man fra dag 1 har et jobperspektiv? Altså som nogen har formuleret det. Er det virkelig sådan, at vores system herhjemme ikke længere kan operere med det gode gamle begreb omsorg over for nogle af de her mennesker? Det tror jeg, der er nogen af dem, der har brug for, hvor omsorg er udgangspunktet. For det er at få dem på ret køl, nok så meget, som det er tænkt på, at de skal yde på arbejdsmarkedet i morgen. Så derfor er det også et pejlemærke. De 9 pejlemærker har vi sammen med FTF og AC. Og de er selvfølgelig uddybet meget mere, end det jeg har haft mulighed for lige at gøre her. Og tænkt ganske grundigt igen. Så jeg føler sådan set, at vi har meget godt styr på, hvor det er, at vi skal forsøge at komme hen her med de trepartsforhandlinger på det her område. Det vi skal blive klogere på de næste måneder, indtil de trepartsforhandlinger kommer i gang, det er selvfølgelig, hvor er faldgrupperne, hvor er dem, der vil os det skidt?
Fordi sådan noget, jeg er bange for, at der også findes om det bord. Jeg er for eksempel ikke helt sikker på, at kommunens lejlighedsforening synes, det er en god idé, hvis vi skal tage noget af det fra dem. Jeg er heller ikke helt sikker på, at arbejdsgiverne synes, det er en god idé, at man kan lave genoptjening på nogle af aktiveringstilbuden. Og så videre. Derfor vil de næste måneder selvfølgelig handle om at få tilrettelagt strategi, prioriteringer, vurderinger af, om man så må sige, de andre interessenter. Og når vi ikke har kørt så vældig hårdt ud i pressen om det, så vil jeg også sige, at det her også, og er også, en strategisk overvejelse. Der er noget af det, jeg mener fint, vi kan begynde at diskutere i pressen. Men jeg tror, vi skal være meget forsigtige med at gå ud i de der meget markante diskussioner, for eksempel kommunalisering kontra statsliggørelse af indsatsen. Fordi det kan meget nemt lede til, at det bliver sådan et enten eller scenarie. Og der kan vi meget nemt risikere at få røvfuld. Og det er jo ikke så sjovt. Så derfor skal vi selvfølgelig tænke os meget godt om, også i, hvordan vi håndterer det i offentligheden, fra nu af og frem til trepartsforhandlingerne kommer i gang. Ja, med det var mit bidrag til jeres konferencestart. Tak skal I have.